Der var engang en prins. Han ville gerne have sig en prinsesse. Men det skulle være en rigtig prinsesse. Så han rejste hele verden rundt for at finde en prinsesse. Men alle vegne var der noget i vejen. Prinsesser var der nok af. Men om det var rigtige prinsesser, der var altid noget, som ikke var helt rigtigt ved prinsesserne. Så han kom hjem igen, og han var bedrøvet, for han ville så gerne have sig en rigtig prinsesse. Og en aften, der var et forfærdeligt vejr. Det lynede og tordnede. Og regnen skyllede ned, og det var et forfærdeligt vejr. Men pludselig, så bankede det på byens port. Og den gamle konge gik hen for at lukke op. Ej, det var jo en prinsesse, som stod udenfor. Men gud, hvor så hun ud. Hun var fuld af regn og det onde vejr. Vand, det løb ned af hendes hår og hendes klæder. Ja, vand løb ind af næsen på hendes sko og ud af hælen igen. Jeg er en rigtig prinsesse. Ja, det skal vi nu nok finde ud af, tænkte den gamle dronning, men hun sagde ikke noget. Hun gik ind i sovekammeret, og dronningen lagde en ærte oven på sengen. Og oven på ærten lagde hun en madras. Og oven på den ene madras lagde hun endnu en madras. Og oven på den sidste madras lagde hun en dyne. Og oven på dynen lagde dronningen endnu en dyne. Prinsesse, nu må du gerne lægge dig i sengen. Herovenfor! Godnat, lille prinsesse. Og dronningen slukkede for lyset. Prinsessen sov hele den lange nat, og om morgenen skulle de se, om hun var en rigtig prinsesse. Nu skal du stå op, prinsesse. Hov, jeg vil du sove. Har du sovet godt? Jeg sov så forfærdeligt. Måske har der været noget i min seng. En ært. Prinsessen havde sovet oven på en ært, og det havde gjort ondt i ryggen. Så nu vidste man, at det var en rigtig prinsesse.
Sove hele natten. Sove hele natten.